da har jeg satt meg på stolen. Hensikten med denne stolen at man skal sitte høyt, man skal ha en åpen hoftevinkel, man skal komme høyt opp, men kjenne at beina hviler i gulvet. Og så skal jeg kjenne at jeg har ryggstøtten der som jeg trenger den, og ofte blir den helt nederst i ryggen. Setedybden skal være såpass at jeg kjenner at jeg har fri passasje her i knehasen, og at jeg ikke får for stort trykk under lårene mine. Håndtagene på stolene, hvad de skal bruges til, og de 2 håndtag, som I skal koncentrere jer om, det er de 2 håndtag i venstre side. Det bagerste, som Åse sagde lige før, det er op-ned. Det vil sige, hvis I trykker håndtaget op, løfter bagdelen, så kører stolen af sig selv op. Og hvis I gør det samme og bliver siddende, så kører den ned. Op, ned, hele tiden. Det forreste håndtag, der kan man regulere sædedybden. Man holder igen håndtaget oppe, og så holder man på ryggen og skubber på sædet, så bliver sædedybden større. Når man skal have sædedybden mindre, så holder man på ryggen, holder håndtaget oppe og kører tilbage med bagdelen. Den sidste justeringsknap, I skal bruge, det er ryglænet. Der sidder et lille håndtag her, som man kan trække ud i, og så kan man køre op og ned med selve ryglænet. Og ryglænet skal placeres på dansk i lændesvaret og på norsk. Nedre del av ryggen, korsryggen. I korsryggen, okay.